Hej alle sammen, velkommen til Funky Gaming. Ja, lige om lidt så skal jeg til at forklare hvad man skal gøre, hvad vi kommer til at filme. Og lige om lidt, det er så nu, ja, hvor god er jeg lige til det her. Så ja, mig og Sebastian, min Funky Gamer, vi deler den her account lige ud, sådan, ja, halvdelen til hver. Og vi kommer til at lave videoer om Counter-Strike, Minecraft og så nogle mange andre spil, som vi måske kommer til at købe. Kommenter hvad for nogle spil vi skal spille. Subscribe for at se vores videoer, og så like den her video, så der kommer flere videoer op. Skriv hvad for et program vi måske også kan bruge til at optage vores video, for den her det er bare sådan en lille prøve, og den tror jeg virker fint, men det tæller ikke, så vi skal have noget for os selv. Så tak fordi I så med.